Velkommen til Matematikvejlederkonferencen. Jeg er super ærgerlig over, at jeg ikke kan være her selv live og have dialogen direkte med jer. Men der sker jo det nogle gange i politikers og ministres liv, at der kommer beslutningsforslag i Folketingssalen, så mens I har konferencen, så er jeg inde på Christiansborg til et beslutningsforslag. Men jeg er glad for at kunne give jer et par ord med på vejen her ved starten af konferencen, fordi det er en, vi har set rigtig meget frem til at kunne få etableret sammen med alle jer. Og tak, fordi så mange har valgt at deltage i konferencen. For der er jo ingen tvivl om, at matematik som et af de helt store fag i folkeskolen jo skal have den plads og opmærksomhed i forhold til den faglighed, pædagogik og didaktik, der ligger i faget. Og det er jo også kendetegnende for matematik, at I er rigtig mange dygtige lærere, der arbejder med matematik. Der er matematikvejledere, sådan som mange af jer er her. Men der er også det, der kendetegner matematikområdet, at det i langt højere grad er drevet af de faglige ildsjæle, hvorimod, hvis vi ser på det andet store hovedfag, dansk, har der været en mangeårig udvikling i forhold til helt systematisk arbejde med læsekonsulenter, læsevejledere, faglige forum, netværk osv. Og det er præcis den systematik omkring fagligheden, den faglige udvikling af matematik, vi gerne vil etablere i et tæt samarbejde med jer. Grunden til, at matematikkonferencen bliver afholdt nu, det er på baggrund af den arbejdsgruppe, der har været, der er kommet med en række anbefalinger tilbage i oktober, om hvad skal der til for, at matematik virkelig får den faglige, pædagogiske, didaktiske volumen, som faget har fortjent. Og det er 4 initiativer, vi følger op på fra Matematik-ekspertgruppen. Det første, det er at have konferencen her. Og det, der er formålet, det er udover at få den faglige diskussion med jer med en række kompetente oplægsholdere, så er det også at få etableret et egentligt netværk blandt matematikvejlederne. Det vil der blive taget hul på her. Og det, der er vores håb og ønske, det er, at I organiserer jer i faglige netværk regionalt og kommunalt på den måde, der gør, at I bedst muligt bliver understøttet i den faglige udvikling af matematikfaget. Noget af det, vi også vil arbejde med fra ekspertgruppen, det er, hvordan man i det hele taget sætter fokus på selve indholdet af det teamsamarbejde, det faglige teamsamarbejde, der sker på de enkelte skoler. Fordi et er, at man skal organisere det daglige arbejde i fællesskab med hinanden, men det, der jo er vigtigt, det er virkelig at bruge hinandens faglighed i den løbende sparring, som sker ude i teamsene. Det vil I få oplæg om her, og det er noget af det, der vil blive fuldt tæt, det er, hvordan vi faktisk får lavet en arbejdsform, sådan at I, som de fagfolk, der er på matematik, både hele tiden får den nyeste viden om området, deler den med hinanden og bruger teamsamarbejdet til netop at bruge hinanden som de faglige sparringspartnere, der gør, at matematik hele tiden udvikler sig som det store og vigtige fag, der er i folkeskolen. Dansk matematik er jo hovedfag. Det er det også i folkeskolereformen. Der kommer et timeløft, men de kommer jo også til at fungere som fundament for både de forskellige typer af tværgående forløb i forhold til understøttende undervisning, fordi der er så mange discipliner, der ligger i dansk matematik, som spiller sig godt ind, også i de andre fag og kompetencer, eleverne skal have med sig. Og derfor er hele metodeudviklingen, didaktikken, jo et omdrejningspunkt. Det er det for alle de forskellige faglige fællesskaber, men matematik spiller en særlig rolle, og det er den systematik, vi rigtig gerne vil have på banen sammen med jer her på konferencen. Noget af det, som vi også vil arbejde videre med fra ekspertarbejdsgruppen, det er, hvad betyder IT netop i forhold til matematik? Fordi det, man kan se, det er, at IT ikke bare får en rolle i forhold til digitale læremidler, men at IT som sådan faktisk både udfordrer og udvikler selve, kan man sige, grundelementerne i måden, man arbejder med matematikken. Og det vil vi gerne sætte et særligt fokus på, hvordan vi får den tilstrækkelige viden på, hvordan faget matematik kan udvikle sig på grund af IT's udvikling. Og sidst men ikke mindst, så vil vi også bruge det her til, at det er et startskud for, at når vi har regionale og kommunale netværk, når I får styrket hele rollen som matematikvejleder ude på de enkelte skoler, at vi, ligesom vi gør med læsning, har det vedvarende fokus på, hvordan vi i forhold til de 2 store hovedområder hele tiden er med til at metodeudvikle i forhold til den nye skole, der træder i kraft her efter sommerferien. I er rigtig vigtige for eleverne her i den nye skole. Som jeg er sikker på, at I alle sammen har været inde og smugkigge lidt på, så har I også kigget på de nye fælles mål, hvor det netop er dansk og matematik, som de faglige arbejdsgrupper har været færdige med omkring at gå fra undervisningsmål til læringsmål. Der ligger på Undervisningsministeriets hjemmeside, der ligger en digital version i forhold til matematik, så man kan se, hvad er det, der sker, når man arbejder med læringsmål. Og det kommer I til at høre meget mere om her på konferencen.
Det er jo også sådan, at de nye fællesmål de er kommet i høring, så man kan se præcis, hvordan er det, at vi ser for os, at man udvikler fagene igennem læringsmål i forhold til eleverne. Og med de her ord, der vil jeg bare ønske jer en rigtig god konference. Jeg håber, I får rigtig meget at tage med hjem, og vi glæder os til samarbejdet med jer også efter konferencen.